Vi har om konkurrencestaten, og i vores problemformulering er vores hovedspørgsmål: hvordan har konkurrencestaten ændret sig over de sidste 10 år, og hvad skyldes det? Vores underspørgsmål lyder: hvordan påvirkes konkurrencestaten, og hvilken velfærdsmodel er vi på vej mod? Hvordan har balancen mellem eksport og import været? Og hvordan har globalisering ændret velfærdsstaten? Vi har udover det gjort brug af flere forskellige metoder, og det har vi gjort i form af statistikker. Troværdigheden af disse statistikker er ofte meget høj, og vi har derfor ikke nogen mistillid til de to valgte, da det er en kvantitativ undersøgelse. Vi har brugt de to statistikker til at undersøge Danmarks vækstbalance og eksportfald. Ved at aflæse statistikkerne har vi derfor kommet frem til, at eksportfaldet i Danmark har været stigende indtil 2008, hvor det derefter faldet igen på grund af finanskrisen. Vi har benyttet os af forskellige velfærdsmodeller og kigget på, hvordan konkurrencestaten har påvirket den universelle velfærdsstat. Vi har arbejdet med kvantitative undersøgelser, som jeg også nævnte før. Hvis vi havde arbejdet med et interview, ville vi få et anderledes perspektiv, da en kvalitativ fremgangsmåde ville have haft en anderledes tilgang, og dermed ville være mere dybdegående og subjektiv. Svaret på vores første delkonklusion er: konkurrencestaten vil altid blive påvirket af udbud og efterspørgsel. Men for at opretholde en konkurrencestat, skal man som nation være konkurrencedygtig i form af eksportvarer. Det vil sige, at vi skal producere meget og sælge ud til andre lande. Konkurrencestaten kan påvirkes af forskellige faktorer, og man er afhængig af det internationale marked. Vi bevæger os over mod den liberale velfærdsmodel, fordi individernes behov kommer mere i fokus. Den universelle velfærdsmodel finder dog stadig sted i vores samfund i dag, og vi er på vej mod den liberale. Ved denne statistik kan vi se, at vi siden 2002 har været stigende i eksport, helt op til 2008, hvor finanskrisen for alvor ramte ikke bare Danmark, men hele verden, og derefter er vi gået ned igen. Men man forudsiger dog, at der i 2014 vil komme plus på vækstbalancen, og der igen vil ske fremskridt i økonomien. Hernede kan vi se det, hvor at vi i 2014 er på ca. 0,1-0,2 i vækst i BNP. Vores delkonklusion på spørgsmål 3 lyder: globalisering har haft en stor virkning på konkurrencestaten, da nogle lande som f.eks. Kina og Indien nemt kan udkonkurrere vores marked. Derfor er der også mange af vores virksomheder i Danmark, der flytter til udlandet, hvor det er billigere. Derfor mister vi vores konkurrenceevne og arbejdspladser. Og så er vi kommet til vores samlede konklusion ud fra vores 3 underspørgsmål. Ud fra vores undersøgelser om konkurrencestaten gennem de sidste 10 år, kan vi se, at det hele drejer sig om udbud og efterspørgsel. Efter finanskrisen har vi ikke været så konkurrencedygtige, som vi har været før i tiden, men det forudsiges dog, at man i 2014 igen vil genvinde vækstbalancen. Globalisering har haft en kæmpe betydning for konkurrencestaten, da netop de østlige lande udkonkurrerer vores marked ved deres prægende masseproduktion af varer. Det har gjort, at Danmark har flyttet en del virksomheder til blandt andet Kina og Indien, fordi det er billigere. Altså har konkurrencestaten gået op og ned de sidste år, og det ses tydeligt, at den gik ned, da finanskrisen kom. Men det ændrer dog ikke på, at vi som samfund bevæger os væk fra den universelle velfærdsmodel og bliver mere liberale, da konkurrencestaten vægter individualitet og effektivitet. Denne synopse er lavet og udført af Cecilie, Andreas Kamp og Louis fra 2. K, Silkeborg Gymnasium.